Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag bliver det bare en kort intro, fordi at jeg har startet en vlogging-kanal, bliver det. Den kommer til at hedde Joanna Extra. Jeg er valgt. Og jeg kommer til at lave vlogs 2 gange om ugen her i sommerferien. Og så efter sommerferien kommer jeg nok ikke til at lave det 2 gange om ugen. Det er bare lige, når jeg lavede en vlog, kommer den op her. Altså, det her er bare sådan nogle hyggelige vlogs, som ikke er sådan super redigeret og sådan noget. Det er bare sådan nogle hyggelige sommerferie-vlogs, og så må vi jo se, hvor meget jeg kommer til at lave på den her kanal efter sommerferien. Og ja, men på min normale kanal, der vil jeg lave nogle vlogs, som er lidt mere redigeret og sådan noget. Så det her, det er helt vildt bedste kvalitet og sådan noget. Det er okay, hvis I ikke gider at følge med. Jeg vil blive rigtig glad, hvis nu I gider. Og på min normale kanal, den kan I også gå ind og følge, hvis I har lyst. Den hedder bare Joanna Rose. Så det kan I gå ind og gøre, hvis I har lyst. Og ja, jeg tror ikke, der er så meget andet at sige, end jeg håber, I vil følge med. Og der kommer vlogs 2 gange om ugen. Jeg ved ikke lige, om der kommer 2 vlogs i den her uge. Fordi jeg har en vlog klar, som kommer op i morgen. Og så tænker jeg, at jeg vil lave en vlog her på søndag, men så kommer den nok først op mandag. Men jeg ved det ikke helt nu. Jeg finder lige ud af det, så måske kommer der 1 vlog eller 2 vlog op lige den her uge. Men jeg håber virkelig meget, at I følger med. Så ja, hej hej, vi ses i min næste vlog.